Hej igen, YouTube. Vi er blevet færdige med vores etage. Jeg skal lige lave lidt videre på den nu. Skal vi ikke sætte nogen der? Jo, det synes jeg. Jeg vil lige have nogen. Ja. Yeah. Jeg ved ikke, hvad skal vi snakke om? Vi skal lige klippe nogle får. Ja, lad os gå og klippe nogle får. Det er det. Jeg tror i hvert fald. Der skal du så bruge sådan en saks. Kan vi vide, om vi har mere halv, Magnus? Det har vi vist. Ja, der var en. Husk, at de skal være de her grønne nogen, for at du kan... Nej, det skal være brun under. Det skal være helt brunt oppe på toppen, for at du kan... For at du får noget. Nu har det lige sneet lidt, kan vi se. Ej, han er vrøv. Det var det for i dag. Eller det var det for denne gang. Ja, hej. Hej.